Lørdag den 12. september blev Aarhus gader fyldt med mennesker. Mennesker, der ville byde de mange flygtninge velkomne. Arrangørerne bag demonstrationen Refugees Welcome var meget positivt overrasket over opbakningen. Altså det allerførste, jeg sådan havde tænkt, det var sådan 150-200 stykker. Det vendte vi rent faktisk også, at det kunne være fedt, hvis vi kunne samle bare sådan en gruppe. Da der så lige pludselig var 3.000 tilmeldte i ventet, var vi sådan fuldstændig overvældet. Altså i dag er jeg mangler simpelthen ord for, at der er så mange mennesker, der er dukket op. Der har ikke været meget tid til at forberede arrangementet. Jamen altså, jeg blev kontaktet sidste fredag i forhold til, om det var noget, der var nogen, der havde lyst til at være med til at arrangere, og så sagde jeg bare ja, så 8 dage har vi haft til at planlægge det her. Den store interesse for arrangementet er der flere årsager til. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der har behov for hjælp i verden i dag, og jeg er sikker på, at rigtig mange mennesker, der har rigtig godt af at se, at de er velkomne og føler sig velkomne. Så det vil vi gerne være med til. Here I stand, and I can do no other. So help me God. For Soumir Said føles den lange ventetid som at være i fængsel. Han håber på, at han og sin familie snart får en afklaring på deres sag. من مصر لإيطاليا ومن إيطاليا على الدنمارك وصل لي تقريبا مثل ما قلت لك سنة وشوي بالدنمارك عم بستنى على أمل إني آخذ إقامة عم بستنى وعملت تقريبا 3 مقابلات مع الإميجريشن مع الهجرة ودائما بيقولوا لي استنى الرد ولسه لهلا تقريبا عايشين بالكامبات عم ننتقل من كامب لكامب يعني حياة مثل حياة السجن ما في عندك أي شيء لتسويه لا مستقبل لا دراسة لا علم لا شغل ولا أي شيء يعني أنت تعتبر عايش بسجن ما في مستقبلك عم يتهدم شوي بعد شوي عم نطالب يعني بنحكي مع الإميجريشن وبنسألهم إنه رجاء بس ردوا علينا بأي رد إذا نحن مقبول إنه نضلنا بالدنمارك وقلنا إقامة أو لا إذا لا خلينا نروح على بلد تاني نأمن مستقبلنا. Der er mange af os, der har siddet med sådan en decideret ondt i maven fornemmelse, hver gang man har set billeder af de her stakkels mennesker, der kommer ind i små bitte gummibåde og har risikeret deres liv for at komme til Europa, og så møder de bare en mur af modstand. Så det var simpelthen sådan en, nu er der endelig noget, vi kan gøre. Altså her er der noget helt konkret, hvor man kan sætte ind og hjælpe og bruge sin tid og sine kræfter, og det skal vi selvfølgelig gøre. Velkommen siger vi, velkommen mener vi. Men der er også dem, som vi ikke kan sige velkommen til, og som vi nu også skal mindes i dag. Der blev holdt 1 minuts stilhed for de, der mistede livet i krigen og på vej til Europa. For nogen handler dagen også om at tage afstand fra regeringens håndtering af flygtningestrømmen. Udsigten til, at folket tager magten tilbage, og at vi ikke skal være repræsentanter eller blive påduttet vores regeringsmening. At vi ligesom godt kan gå ud og vise, okay, der er måske en inkonsistens mellem det, regeringen gør, og det, som tydeligvis mange mennesker, den måde, de har det på. Soumir Said, som er flygtet fra Syrien, er taknemmelig over den danske befolknings opbakning. حركة كتير حلوة من الشعب الدنماركي، نحن بنشكرهم كتير على وقفتهم معنا، بس عم نطالبهم إنه يوقفوا معنا ضد يعني لحتى يخلوا حكومتهم تعطينا إقامات. لنقدر نعيش ونكمل حياتنا. والله لازم الواحد بدنا نكمل مستقبل، بدنا نتعلم ونشتغل ونبني مستقبلنا. Hos arrangørerne var der ingen tvivl om, at arrangementet var en succes. Jeg er dybt rørt og helt overvældende tilfreds.